Jeg har godt lidt med at lave screen recordings af min onboarding her. Jeg tror blandt andet, når man ændrer hostnavnet, så tror jeg, at den fucker med... Og så er jeg blevet klogere på... OneDrive, tror jeg. Og jeg tror i virkeligheden, at Installmeter gør det, den skal. Du kan pege på forskellige versioner derude. Altså med Installmeter labels. Men grunden til, at vi bliver ramt af den der auto-update, det tror jeg, det er, hvad? Det tror jeg, det er på grund af, hvad auto-update er sat til. Og den har jeg aldrig rigtig kigget på, det ved du jo garanteret meget mere om. Altså selve auto-update-konfigurationen, hvor du kan sige, hvordan din Microsoft-updates skal opføre sig. Så. Præcis, ja. Og der tror jeg bare, at den er den sat både i vores som default til at hente den seneste production ring, eller hvad det måtte være. Og hvis vi satte den til postpone for 30 days, så tror jeg ikke, vi ville blive mødt af den der auto-update. Er jeg ret sikker på. Så jeg tror egentlig sagtens bare, at jeg kunne bruge en installmeter label, og så ville de kunne konfigurere deres MAU-update anderledes, og så ville det fungere bedre. Eller fungere bedre, det ved. Alt det, jeg har været igennem, tror jeg bare måske er lidt overflødigt nu. That's what I mean. Nå ja, ham ekscentrikeren for DSB. Det er godt.